Filmer. Activate. Heat. Der kommer en mere ind. Der kommer en Federation. En Comet. Ja. Ja, skynd dig frem her. Han skal dø i ASAP, og så kommer den, han tog det bagefter. Ja. Okay. Ja. Og det er heat helt lortet. Ja. Kom med den, han lokker mig. Drone går på mig. Ja. Steffen, han skal ned nu. Kom så. Ja, jeg gør, hvad jeg kan. Ja, der sker noget. Kom med den, skyder på mig. Det kan næs. Så er det ham. Ja. Jeg kan ikke bruge min warp. Nej, på range, det er for meget presse. Det er jeg ikke. Så bare heat ham, han skal ned. Ja, jeg har det fint. Vi får ham. Ingen problem. Han kan overhovedet ikke pille mig. Han skal dø nu, Steffen. Ja, han dør lige om 2. Er ude. Ja, bare flyv. Det er fint. Jeg er død. Crap. Og det var Rifter. Han var rail-fitted. Ja, han ved. Jeg tror han var blaster. Han var rail. Ja, jeg flyver. Yep. Crap, det var tæt på, at du ikke døde. Yep. Men så er det sjov. Det kommer nu. Og se, hvad den koster. Ja, ingenting. Ja, 4,4. Ja, han er rails på hans Comet. Ja. Så han lyder. Hvorfor? Fordi Comet skal være blaster, det skal være brawlers. Ja, okay.